Solgt! Solgt! Nummer 12. 12 kroner er budt. Første, anden, solgt til Jan. Solgt! Ja, yeah. Yeah. Godt, Stine. Ja. Yeah. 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 Det var godt. Skal vi se, nu kommer det. Er Stine nummer 12 eller nummer 32? 32. Nej. 14 kroner, siger Kai. Janne? 40. Tror vi sælger den til Janne? Den passer godt til ham. Ja, jeg er glad. Jeg er meget glad. Er du glad? Det er et sødt portræt, er det ikke? Ja. Her sidder jeg med Lykke, Annette og Stefan. Hvordan var det at være med til at lave det her arrangements? Jeg synes, at det var sjovt at være med. Hvad med dig, Stefan? Ja, det er også en sjovt. Så nu med Peter, jeg slår ned og så er han ordentligt ned og arbejder hele dagen og så. Hvad med dig, Lykke? Jamen, jeg synes jo, det har været rigtig sjovt, og jeg har været rigtig, rigtig spændt på i dag. Jeg har faktisk været her lige siden klokken 6:30 i morges, også fordi jeg ikke kunne sove. Og jeg synes, at mit aktionsteam har gjort det skide godt. Og jeg er simpelthen så glad for, at der er mødt så mange op her, og som skulle købe nogle billeder. Nu alle de penge, jeg har fået tjent ind, hvad går de penge til? Jamen, vi har ikke rigtig besluttet det endnu i vores projektteam, men vi er enige om, at de skal gå til jer medarbejdere. Og hvad er det, alt efter, hvor mange penge der er og så videre, så finder vi ud af det. Men vi ved ikke, hvad det skal gå til endnu. Men jeg er medarbejder for dem. Tak for det. Og jeg siger tak, fordi vi lige stille op til en interview. Jo, tak. Selv tak. Ja, tak. Det var det. Udover at der var kunstauktion, var der også musik med Camillas band CIJ. Her ser jeg med Camilla og Ida, som lige har givet en brandvarm koncert. Hvordan var det at spille her på Skovgården, Camilla? Det var rigtig sjovt. Hvad med dig, Ida? Det var da helt vildt fedt. Der er godt gang i publikum og i Camilla, så det var da helt vildt fedt. Det var en god oplevelse. Helt sikkert. Kunne man forestille dig, at I kom igen en anden gang? Ja. Hvis Camilla vil have, at vi kommer, så kommer vi. Og det vil vi gerne have, Camilla. Ja. Det var bare lige det. Det var bare lige det. Det var bare lige det. Tak skal I have. Selv tak. Selv tak. Ja.